Høj, så er det laser 4500 her, så er det lidt boldtid. Hej, boldtid! I dag, der skal vi se nok Gumleboy. I dag skal vi se Gumleboy, vi skal se i dag. Ej, dumme six. Så se Gumleboys i dag. Det er det jeg tænker jeg skal se i dag. Alle sammen, okay, der har vi første Gumle med med så har vi en spækkanal, og han har mistet den anden. Den er der tilmeldt for måneder siden, og den er der tilmeldt for det er en måned siden. Det er en ny, den mugger over, det kommer på sin anden kanal. Så det er jo over, det er 11. marts, den er tilmeldt. Nå, det her har vi noget Gumleboy, han er ude for sådan en Black Gold. Nej, ikke det der. Der er ingen den siger, den får kun fucking lort og spil. Okay, 95. Nå, men vi har Gumle sådan en animation. Det var nu vi bare så. Så vi sender så. Det var vi bare. Så er det en god dag. Det var et år siden. Har vi William Boysens Ybor. Så i dag der har vi glædet os til. Så den her video den bliver god. Så like videoen og subscribe. Det kunne være dejligt til, så har vi Gumleboysen her. Og så har vi dem først her selvfølgelig. Og se Gumle og Karoline er de to. Så lækker de så, de er blevet rigtig om Gumleboy. Nej, god igen. Gumlemøs og sådan noget. Se Karolines strip. Karolines strip her, hva'? Hvordan ser det ud? Det er Gumleboy. Så overprøver vi det. Og vi ser en masse videoer. Så vi vil se noget. Hvad for nogle Gumleboy, det er lørdag, vi lørdag med lørdagshygge. Velkommen til lørdagshygge. Så er vi ved at finde. Vi er ved at finde noget. Folk de skal gå væk fra min dør. Så bare det irriterende folk.
tøj. Og velkommen til den her video sammen. Gumle boys. Og Gumle boys. Hvad? Jo, ej. Ja. Så det er lørdagsfyr. Så ja. Jeg hader, når folk siger, at være glade for mig. Jeg hader det. Jeg er utilfreds. Jeg tænker kun på mig selv. Ha ha ha. Jeg tænker ikke kun på mig selv, med mine forældre og sådan nogle lorteheder i min skole. De fucking kømmer sig om mig. Jeg kan... det er det, der er ikke særlig fedt. Fuck bekymringer i hvert fald. Ja. Hvad der galt med den bøs, der blev ved med bang? Så er vi nødt til at afspille det. Så jeg er velkommen til den her video. Det er hyggeligt i dag for jer. Ja, døgn. Gumle boysen herna. Lille når det er en fugle ørne, fugle ørne, fugle ørne. Så ja, vi hygger os. Så vel, det video er god, ja. Klokken er 20 minutter i 4 om eftermiddagen. Så den her video er god, ja. Den her video er i hvert fald god, så jeg vil se noget YouTube. Det er lørdagshygge, og så skal vi se. Så jeg lige video, hvor gammel, hvordan kan folk få så mange visninger der? Jeg ved ikke, om jeg får snart. Prøv at se, Gumle han får sådan en 56, han får mere.
Nå. Den her video. Den her bliver god, ja. Fulle. Så er jeg i dag. Fulle.